Så skulle vi være tilbage igen her. Kampen FC Øresund på udebane, som sagt, mod FC Lejre. Stillingen er 1-1. Og vi er lige straks klar med anden halvleg. Desværre fik vi en lidt uheldig afslutning på første halvleg. Med dommeren, som fik givet Arki en rigtig voldsom reprimande. Måden han gjorde det på var måske ikke helt okay, men reprimanden var måske okay. Men som sagt, vi er i gang nu her. Stillingen er som sagt 1-1. Det er begyndt at regne let herude ved Roskilde-egnen. Blæsten, den er der stadigvæk. Så er der kontra. Ali videre til Matteo. Matteo kommer fint udenom. Og hvad sker der her? Der er desværre vinket for offside. Trist, trist, trist. Men vinket er den. Det var så Gammelspil, der lige skulle lave noget reklame for... Au, for helvede da! Og så prikker han, speakeren kunne hjælpe med i hovedet også. Ham har vi altså ikke været særlig heldige med, men okay. Tilbage til kampen. Nu skal vi holde tungen lige i munden. Daniel heldigvis på pletten. Desværre en... den... Det var lige før Arki, jeg fik den alligevel. Jeg kan se, at Ali Albaldi er kommet ind. Kan ikke lige se, hvem der er gået ud. Det vil nok være Thun, der er røget på bænken. Der har vi Albaldi. Ikke helt heldig med sin aflevering i første omgang. Det er godt arbejde af... Godt arbejde af Ibo, men dommeren vælger at... Flotte frispark. Vi ved jo, at Ibo, han er jo en hård fyr. Umiddelbart har jeg selv svært ved at se, hvorfor der skulle være frispark. Da Ibo, han bestemt rammer bolden, men... Flottet er det. Der er lidt ballonbold lige i øjeblikket. Joachim Dam, der... Han slår. Han slår så meget, Joachim Dam. Joachim Dam, han skal ud, kan jeg se. Dommeren vælger ikke engang at fløjte. Og det var da fantastisk. Det så ud til at gå ud over Joachim Dams højre knæ. Dam ud med det samme. Karantius kommer ind igen. Rentius til fin lille detalje til Blink. Blink videre ud til Kolon. Kom nu, drenge, for pokker dig, mand. Få nu sat det her lort på plads. Undskyld, det må man ikke sige. Live. Det gør vi alligevel.
Kolod med en clearing. Og en skidt clearing og en super redning af Daniel. Fantastisk godt gået. Den credit skal vi bestemt give Daniel. For at sørge for, at vi stadig er med i kampen. Frispark Arki. Eller rettere sagt til Arki. Clausen clear første omgang. Oj, godt set igen af Daniel. Jeg synes, du begynder at snærpe sig lidt op. Der er spillet godt og vel 7 minutter af anden halvleg. Og FC Øresund er bestemt ikke kommet bedst ud. Der er startrunde her i anden. Der er selvfølgelig lang vej nu. Ingenting. Godt arbejde. Herup. Lejers træner er ikke særlig om ikke andet, så er der sket det, at der er bolden er blevet sparket ud. Og nu er jeg voldsomt spændt på at se, om dommeren vælger at lave dommerkast. Dommeren vælger selv ikke at stoppe spillet. Ergo kan der jo aldrig nogensinde blive dommerkast. Der skal være indkast til FC Øresund. Muligt det var hårdt. Det ændrer ikke på nogle fakta-regler. Og der bliver indkast. Og så kan vi så bare sparke den baglæns. Ja, det er fint nok. Det er i orden, Øresund. Det er ikke slør på jeres smart TV. Det er chefproduceren, der tør skærmen af i regnvejr. Tilbage til kampen. Kim Blink prøver at sætte noget i gang. Lykkes ikke helt okay. Leje kontra. Herop på clear.
to jo sådan nu. Så vi kan lukke kampen. Hvad lavede med det? Nå, tilbage til kampen. Prøvede lige at få et lille paraply op, men... Ja, den er ude. Inga Storsund. Vi tør lige linsen af igen. Karinthus videre til Ali. Ali til Matteo. Så den brudt. Det ser for nemt ud, umiddelbart at bryde Øresunds rækker. Kontra til Leijer. Så er der kontra. Kolon. Videre til Aki. Aki prøver at trykke af. Det er måske... Kæmpe chance til Albaldi. Hjørnespark til Øresund. Så er der indskiftning og udskiftning fra Leijer. Vi tager lige en lille repeat her. Pludselig opstår chance til Ali Albaldi. Desværre forbi kassen, men hjørnespark til Øresund. Nu skal FC Leijer have skiftet Joey ud. Hvem så en Joey er? De har råbt Joey mange gange efterhånden. Nej. Ja. Det er jo så coachen, der fortalte, at der var ikke noget galt med hans spil, men han skulle bare ud. Ja, det er jo så, som historien nu fortæller. Stor chance til Øresund, men stillingen er som sagt stadigvæk 1-1 her. Der er spillet godt og vel knap 13 minutter af anden halvleg. Er det til Matteo. Matteo baglæns til Herup. Herup ind på fløjen til Karinthus. Kolon overtager så. Videre ud til Aki. Aki kommer fint forbi. Aki kommer meget fint forbi. Ui, igen stor chance til Øresund. Nyt hjørnespark. Igen skabt af Aki. Så viser en fantastisk udmærket, ganske befriende form. Som vores kære producer han siger, så takker vi Leijer for at tage Joey ud. PT, Leijers bedste spiller. Hjertespark, Øresund. Kom så, boys. Kommer ikke hele vejen, desværre. Blink videre. Uha. Der opstår lidt tumult. Keeper bokser. Frispark til keeper. Begået af Aki. Det er okay, Aki. Der skal bare arbejdes. Selvfølgelig skal han stadigvæk passe på, Aki, efter den større skideball, han fik i første halvleg. Nu skal der ikke så meget til, før han får et gult kort, men det skal jo ikke holde ham tilbage. Han skal jo stadigvæk vise, hvad han dur til.
så er det Matteo, der ryger ud. Hvem er det, der kommer ind? Er det Koppe? Det ser ud til, at det er Kopperup. Ganske udmærket arbejde, Matteo. God clearing af Anders. Nyt indkast. Og Ibu, han bliver snørret. Og heldigvis ind. Så er der Koppe. Kom, Koppe. Det er fint, Koppe. Åh, det er fint, det der. Det er fornuftigt spillet, drengen. Kom. Helt vand over til Aki. Aki spiller baglængs til Carinthius. Den lever endnu. Og der er hissige kommentarer fra FC Lejers trænerbænk. Frisbøjlejr. Og ingen tvivl om, at Ali, han kommer højst. Det er godt på begge spillere. Men direkte og smide Ali ud på sådan en forseelse. Ah, det synes jeg er fuldstændig unødvendigt. Begge spillere går efter bolden. Godt, Ali. Ah, det er fint, Aki. Godt kommet rundt. Ikke Størsund. Umiddelbart ser det ud som om, at Lejres nummer 2 spiller uden benskinner. Hvilket jo ikke er ifølge relevant. Kontra Lejre. Offside. Så brudt og nyt kontra til Lejre. Offside. Linjedommer. Må nummer 2 godt spille uden vedskinder? For Lejre. Frispark Øresund. Arke på bolden. Spiller videre til Blink. Blink prøver at spille baglængs. Jørgens Park Øresund. Kom, Lovens! Kom! Med feltet! Sådan.
Godt indspark. Eller Jonspark. Kopperup med bolden. Kopperup kommer fint forbi. Finder Anders. Anders videre til Blink. Ah, jeg får det desværre ikke en perfekt førstegangsberøring, men det var også en svær bold at rette op på. Spillet 20,5 minut af anden halvleg. Stillingen er som sagt stadigvæk 1-1. Ah, det er i orden, det er godt arbejde igen af Aki, og stort frispark, kæmpe stort frispark. Dommeren beholder kortene i lommen. Nyt frispark. Sørensen. Kolon. Bliver fældet. Ej, for pokker da. Karentius. Det er ikke godt nok, det her, dreng. Kom. Så ligger der så lige pludselig en ekstra bold på banen. Godt, Anders. Oj. Anders tager orden, så i sidste ende. Hjørnespark til Lejre. Jeg tror sådan stort set, det er Lejres første hjørnespark. Sikkert indgreb af Daniel, heldigvis. Daniel prøver at sætte Ali hurtigt i gang. Ali spiller baglæns. Aki. Aki prøver at fange Karantius. Og det var lige før det lykkes. Indkast til Øresund. Ui, stort frispark, men ej, fløjtet igen. Nyt indkast, det var sådan. Hærup, ud til Kim. Kim prøver at finde. Åh, så bliver der trykket igen for Clausen. Det var der ikke engang et amerikansk fodboldskud værd. Kom igen, dreng. Spillet godt og vel 25 minutter af anden halvleg. Stillingen er som sagt stadigvæk 1-1 herude fra Lejre Stadion.
en rockhold, fugtig onsdag. Der skal arbejdes noget hårdt, drenge. Kom så, Albaldi. Og frispark på Albaldi. Ej, hvad er det for noget, det der? Har du glemt fløjten? Nå, undskyld, det må man ikke sige her på live tv. Det var da helt utroligt. Indkast Øresund. Jeg må så til FC Lejres forsvar at sige, at det går lige så meget ud over FC Lejres, som det går ud over FC Øresund. Det er begge veje, at... at der bliver dømt, eller ikke dømt, rettere sagt, frispark. Så på den konto går det jo i begge veje, men det gør det jo heller ikke nemmere for nogle af holdene. Kopperup misser. Karantius misser. Anders får clearet. Indkast. FC Lejre. Ja, der opstår noget tilfældigt der. Heldigvis bliver den clearet. Daniel har, sikkert. Godt, Clausen. Ah. Så blev den clearet. Anna spiller baglængs. Fint spillet. Videre til Ibo. Så Kim, kan vi noget? Videre til Matteo. Matteo Fede Caracius. Så har vi Hero ude på fløjen. Der må trykkes Hero. Oh, ej. Jeg tror desværre, at Hero han kommer til skade. Det ser ikke så godt ud for Hero.
Hero blev liggende, og det er ikke noget godt tegn. Han er trods alt vant til at klippe igen. Så starter regnvejret igen. Herude fra det lejriske område, Roskilde. Heop er kommet op igen, men ser ud til at ryge ud. Tuna er i hvert fald kommet ind igen. Ivo kommer højst. Så er det Tun, kom. Der skal arbejde Tun. Ja, lille pussy situation. Daniel råber, jeg har den, så hopper den over. Ja, det kan jo ske. Det er så Lejre, der vælger at lave en ny indskiftning. Med baggrund i, at Lejre spiller vælger næsten frivilligt at forlade banen uden dommerens accept. Det er jo ikke helt okay, men sådan er det. Over mål, heldigvis. Der er så nogle små søde tilskuere, der spørger, om vi fryser herude i Lejre. Der er mildest talt rockerkoldt, for at være helt ærlig. Og vådt. Tun prøver at presse. Så er der videre Kim Blink. Hvad kan vi få ud af det her? Matteo. Vi skal beholde tempoet. Clausen til Kolon til... Ja, hvad skal vi se? Kolon, kom nu med noget kvalificeret. Så er det clearet. Går op ind over til Ibo. Og den ryger desværre ud. Ud i sandet. Ikke nogen køn kamp det her. For hverken det ene eller andet hold. Stilling er 1-1. Og der er spillet godt og vel 35 minutter af kampen. Knapper op. Ja, ret og sagt 35 af anden halvleg. Det vil sige 10,5 minutter tilbage plus dommers tillægstid. Og nu begynder der at regne noget mere. Skal vi have tempo på?
desværre bremset af Lejers forsvar. Koppe spiller baglæns. Så skal vi lige passe på her, Daniel. Kolund. Der bliver det så brudt. Dalen hurtigt ud til Anas. Anas til Clausen. Så prøver Clausen at finde Thun. Det er egentlig ganske okay, det der sker. Og det var fint nok, at Thun, han prøver at trykke af. Får desværre ikke ramt helt præcis på den. Skal vi lige have clearing her? Synes mig om, at græsset efterhånden er ved at blive temmelig vådt. Og derfor så shooter bolden noget mere end normalt. Det går det svært for begge hold. Kom igen, Nielsen. Inkas Lejre. Anders Bollings. Men vi mangler ligesom nogle Øresundspillere, som skal møde bolden. Hurtigt udkast til Kolder. Og Kolder finder Anders. Han bliver desværre clearet og indkast til Øresund. Hurtigt taget til Kolder. Ah, Kolder med et flest bark med den. Holder indtil videre. To prøver i hærdigt. Skal vi passe på kontra her, det er 3 mod 3. Ibo får klivet. Lidt vel meget ballonbold PT, både fra Øresunds og Lejres sider. Der er nogle chancer i øjeblikket, der kan opstå, men det er ikke nogle velspillede chancer. Det er nok nærmere nogle lidt tilfældige chancer, men lad os se, om vi ikke kan få en afgørelse her inden for de sidste 6 minutter. Stadionuret siger 39 minutter spillet af anden halvleg. Og det vil sige, så er der plus sædvanligvis de sidste 2-3 minutter, som dommeren kun ved. Den ryger desværre ud. Ui, Anders hans skvatter. Kom så Clausen, der må godt trædes en lille smule mere karakter nu her. Ah, det er i orden. Ganske udmærket, Kranjus.
Hjørnespark til FC Lejre. 5 minutter tilbage i kampen. Stillingen er som sagt stadigvæk 1-1. Ja, det er farligt. Målspark. Langbold. Prøver at finde Albaldi. Han når den ikke. Han følger stadigvæk trop op. Åh, det er godt kommet ind af Aki. Aki i fuld fart. Arke finder Anas. Anas med et fornuftigt indlæg. Desværre havner den hos en lejreforsvar. Og så er der modkontra. Og så er det Ibo. Og den løber det så heldigvis ud over linjen. Og i Daniel med en sjælden fejltagelse. Heldigvis kommer Ibo ned og får klirret. Så er der så 7 lejere, der skriger offside, efter at der er blevet fløjtet og vinket og alt muligt andet. Han kom. Problemet var, at vores spiller kom fra en offside-position, men okay. Ja, det er, hvad det er. Så tror jeg bare, at bolden skal være lidt længere end på linjen. Kæmpe chance til Lejre. Misforståelse i Øresunds forsvarskæde. Halvanden minut plus dommerens stillingstid tilbage. Så er der kontra. Og det er Aki, og han sætter fart på. Aki får spillet baglæggen til Anders. Fint spillet Anders. Clausen leder til Ali. Indkast Øresund. Fint tempo af Øresund. Men vi kører også på sidste minut. Arke med indlæg. Desværre. Får blik ikke lige at rette skytset ind. Kolderen får lukket af. Spillet er anden halvleg. Det vil sige, det er kun dommeren, der ved, hvor meget tid der er tilbage.
Godt arbejde, Rocky. Der er ingenting, Aki. Op igen, op igen. Efter protester fra tilskuerne, leder dommeren sig provokeret til et gult kort. Det vil sige, det er Kim Blink, der forlader banen nu her i 1 minuts overtid. Og de næste 10 minutter, så meget må man jo nok ikke forvente, at dommerne har lagt til. Og det vil sige, det er egentlig direkte i bad for Kim Blink. Den sad lige på lårbassen af Aki, der er offside. Så holder de bare. Det var ikke Aki, men mini-Aki. Det var Ali Albaldi. Så kan man mærke, at man har fået varmen i lårbassen igen. 2 minutters overtid er vi overskredet. Aki med en, desværre en fejlaflevering. Nyt indkast til Lejre. Frisbak Lejre. Aki mister. Den sidder lige i skallen på Ivo. Ny afslutning for Lejre. 3,5 minutters overtid. Den kan vist ikke få meget mere end 20 sekunder mere, tror jeg. Som det ser ud, PT, så trækker Øresund sig ud fra endnu en kamp uden maxpoint. En enkelt ser det ud til at blive til. Der er kampen slut, og det er en afslutning herude fra Lejre. Stillingen blev som sagt 1-1. Piraterne vil gerne sige tak for denne gang. Tak for en meget, meget kold onsdag. Fortsat have en god onsdag og en god pinse. Ses igen på lørdag.